Vi skal prøve at skrive de her tre decimaltal i rækkefølgen med det største tal først og det mindste tal til sidst. Så derfor så skal jeg finde ud af, hvilket af de her tal er størst og hvilket af de her tal er det mindste. Jeg gør det, at jeg starter med at lige liste tallene op i en eller anden tilfældig rækkefølge. Altså 0,2, 0,25, 0,3. Sådan der. Og så prøver jeg at sammenligne det første tal. Der står 0, 0 og 0. Så de har alle sammen 0 på den første plads. Så går jeg hen til den næste plads. Og her er der 2 og 2 og 3. Men 3 er større end 2. Så denne her er i hvert fald større end de to andre. Så jeg kan jo starte med at skrive 0,3 først, for det er den største. Så mangler jeg at finde ud af, hvorfor et af de her to tal, der er størst. Og hvis jeg nu kigger på pladsen her, der står 2 og der står 2, så er de jo lige store. Så går jeg videre til den sidste plads. Her står der 5. Og her står der ingenting. Så fordi der står 5 her og ingenting, 5 er større end ingenting, så er denne her større end 0,2. Og 0,2 er altså det mindste. Så her har vi rækkefølgen med det største først og det mindste til sidst. Og 0,25 er lige midt imellem. Her har jeg tre andre tal, 0,8, 1,2 og 1,19, eller nogen vil sige 19. Jeg skal prøve at skrive de her tal op med det største tal først og det mindste tal til sidst. Så jeg starter med at skrive de her tre tal op på en tilfældig liste. Jeg kan for eksempel skrive 0,8. 1,2 og 1,19. Så starter jeg forfra, og sammenligner det første tal. Og her står der 0, så står der 1, og så står der 1. Så 1 er større end 0. Så derfor må jeg jo gå videre og sammenligne de her to tal. Jeg går videre til det næste. Her står der 2, og her står der 1. 2 er større end 1. Så altså det her, det er det største. 1,2. Og så kommer det her. 1,19. Og til sidst, så kommer 0,8. Fordi 0,8 startede jo med 0, som er mindre end 1. Det var det, de to andre startede med. Så her har vi rækkefølgen. Det er den største. Det er den mindste, og her har vi 1,19 midt imellem. Her har jeg tre decimaltal, og jeg skal have skrevet det op i en rækkefølge med det største først og det mindste til sidst. For lige at lave et overblik, så skriver jeg dem op på en liste, helt tilfældig. Og så har vi her 1,4 og 1,1. 3, 1. Sådan. Så prøver jeg at udskille dem. Jeg skal finde ud af, hvad for en der er det største. Her har vi et ettal og et ettal og et ettal. Okay, de er lige store. Så går vi videre til næste. Her står der 1. Her står der 4. Og her står der 1. Hov, 4 er større end 1. Så 4 1,4 er det største. Sådan. Men det øverste og det nederste, de er umiddelbart lige store. De har et ettal begge steder. Så går vi videre til næste tal. Her står der 3, og her står der 3. Det er også lige stort. Så vi er nødt til at gå videre til det sidste. Her står der 5, og her står der 1. 5 er større end 1. Så det er altså denne herop, der er nummer 2.
Og så er det denne her, der er det sidste. Her har jeg rækkefølgen.